Og vi siger tak til sporten. Putterne i pasningsordningen 1. G forsøgte sig med deres helt egen stening, men det gik ikke så hektisk for sig. Det er faktisk så slemt, at der i Folketinget har rejst sig forslag om helt at droppe 1. G. Men forslaget blev taget af bordet igen, da gymnasiet i så fald ville komme til at ligne HF for meget. Det viser sig faktisk, at 1. G'erne indimellem kan gøre nytte. Det er for eksempel ikke kun os, der mobber dem. De mobber også. Det er også dem, der holder gitteret sammen i kantinen. Så kan man stille spørgsmålene. Er det overhovedet 1. G'erne, der er skyld i gymnasiets elendighed? Er det rektor? Yeeha! Er vi gået over stregen? Er dette virkelig et rigtigt nyhedsprogram? Og har Sisyfos levet forgæves? Nej. Ja. Ja. Nej. Og nej. Satans. Nå. Hvem har så skylden for Jørgen Gymnasiums dekadence? Hvem er den egentlige syndebuk? Who is the book of sins? Der var den jo! Syndebukken! Gik det så? Det gik fint nok. Vi fik afsløret The Book of Sins. Var det virkelig rektor, der var skyld i det hele? Tro det eller ej. Det var rektor. Hvad så med fremtiden? Jeg ved, det er et lortet spørgsmål. Vis nu fraklip og stik mig en vejr.
Tak fordi I kiggede med. Det er sgu da meget godt. Ja, det er godt. Ej, prøv at se, hvor fri. Åh! Ja, det er meget.